What the fuck? Virus? Hvad fuck er det her viruspis? Så. Jeg skal nok ikke sige det til nogen. Der. Mystisk virus. Kom ind! Hvad går det med din forskning? Hvad er det for noget virus? Hvad fuck er det her? Fuck er det her, pis, hvad? Du er fyret! Jeg kommer til at trykke på den. Se, jeg er ikke på fossiler igen. Se. Så jeg er ligeglad, du fyrer ud! Så jeg hader dig. Au! Theodor, kommer hen. Ja, kom nu. Tak. Hej. Jeg gider ikke briller, når jeg er efter. Ja, det er bedre. Hej. Hvad så? Nå, hvor skal du hen? Bare hjem til mig? Jeg synes, vi skal lave et firma. Nå, men er jo klar, så kører vi. Ja. Nå, men så kører vi nu. Ja, det gør vi. Er du klar til at køre? Ja. Nå, så kører vi. Ja. Nå, hvordan gik det så på arbejdet? Det var smæk på. Jamen, det er jeg. Ærgerligt at høre, hvorfor. Så Det er fordi, at jeg kommer hjem. Ja. Så gør vi det. Det er ked af at høre. Jamen, så er vi her. Kom så, vi skal ud. Ja. Så kom. God dag. Det er meget dejligt hus. Mange nøgler du har. Hvad? Mange nøgler du har. Så ja. Ja. Kom så. Det er en lille hus jo, så Det kan man se. der er ikke så mange ting. Men jeg har lige noget, så du venter bare lige, okay? Ja. Nå, her er din kage. Tak. Hvad er det? Banankage. Er det? Jeg skal fortælle dig noget. Hvad er det? Kagen smagte meget godt. Har du selv bagt den? Ja. Ting er, at jeg blev fyret på grund af, jeg opdagede en eller anden virus. Og det må jeg kigge på. Og jeg sparkede min chef i hovedet, da han fyrede mig. Meget større. Tror du, han er død? Nej. Nå, men jeg har Ikke sparket. Men jeg har også noget skister. Vi kan lave virusen på. Okay, kom. Det er papir, det er vi brug for. Kom så. Jeg har aldrig set det sted, har du? Nej. Så det der papirerne ud. Og så ved nemlig, hvad vi skal gøre. Er du klar? Ja. Jeg har fået mad. Det er det. Det er dejligt at komme her. Theodor, herinde er hele virusen, vi har arbejdet på. Prøv at se, jeg har stillet det op og sådan noget. Ja. Ja, så her. Så har der vores navn, Epidemic X. Og så står resten af tingene deroppe. Så tag tingene herovre. Ja. Ja. Cool. Prøv at se her. Ja. Se, så har vi det her. Nej, det er meget farligt, det er meget. Nå, prøv at se, der er lidt sådan små stykker i. Ja. Og så har vi den her, det er vist noget. Det var noget, jeg blandede i, som var hydrogen. Så har vi noget oxygen og noget koldioxid. Ja. I den her form. Og det her er en virus med, ikke? Virusen? Ja, den er puttet herinde nu. Meget farligt. Lad os Hvad laver du? Nej. Det er ikke det er farligt at gøre det der, hvis du åbner den.